Hej og velkommen til. I dag der spiller vi med Beam Sasaki og Isco. Og jeg har simpelthen det her flot skin på, fordi jeg har alt på random. Fordi jeg har så mange skins, jeg tænkte jeg skulle bruge nogle af dem. Der har været nogle grimme kombier imellem, men sådan er det jo. Sasaki han har fundet sådan en ting, hvor man kunne sætte sådan en bane op. Hvor man brugte launchpad og en crashpad. Og så fløj man. Og så kunne man skyde folk imens. Og jeg ramte et skud. Men han døde ikke. Og det er det sat over, fordi det var et smukt skud. Ja, jeg ved godt, han havde død af det der, men altså... Ja, sådan er det. Du smadrer et godt skud. Det er lidt ærgerligt, at han ikke dør, men ja. Ja, lad os bare komme i gang. Vi skal ud. Han er kugle. Yes. Hvad fanden laver du, når du ligger og sover nu, Kønne? Men jeg kan ikke sove. Jeg har lagt til serie. Og så eller jeg sidder til serie, og så tænker jeg letter mig. Så har jeg så endelig ondt i røven. Så jeg er nødt til lige skulle lige op og stå lidt. Simpelthen. Jamen det er det der sker, det er det altså, det er... Ja. Det kan det ikke gøre for. Er jeg lig? Nej, jeg sad i min seng, så jeg. Og så siger jeg... Hvordan sidder du oppe og ser? Fordi det gør jeg. Og så... Så er sindssygt ondt i røven, nu så står. Jamen jeg sad i 2 timer og sådan noget, uden at bevæge mig. Jeg skulle måske bevæge mig lidt undervejs, det er måske smartere. Jeg har taget random skin på i dag, og sådan det hele, og det fortryder jeg allerede. Så jeg skal pickaxe nogen. Jeg kan godt fortælle jer. Er der boys med? Ja. Yeah. Det er der. Yes! Hvor er I igen? Jeg skal dræbe 3. Ja, sådan. Okay. Det kommer ikke til at ske. Jo. Jeg får muligvis ikke. Jeg fik en holdning. Det er orden. Jeg har muligvis kun en driver. Kom her! Sådan. Får han lige en pickaxe nu. En honning mia, hvad er det her for noget? Er det om bag her? Ramte dig det der, det er jo ikke med. Jamen det ramte åbenbart. Wait, what? Nå. Jeg kan ikke blive ramme sådan en flærgånd der, den er lort. Ej. Jeg henter Iskos kort. Ja, jeg løber lige hurtigt i sløbet, og kommer shit. Og så kommer jeg hen, der finder jeg jer på. Nå, okay. Jeg skal også få ind nogle ringe inde i Weeping. Ja, dem skal du glæde dig til. Nå skal vi have Isco op egentlig. Ja, for fanden har du ikke rejdet ham. jeg tog kortet, så tænkte jeg ikke mere over det. Og så siger jeg sgu ikke noget, så det regnede med, at han lige brokker sig, hvis det var, når jeg ikke har ridset ham. Det ved du, han ikke gør. Men det glemte jeg da lige, at han ikke gør. Hvor Isco har et håb, vi alle sammen går med healing. Ah, Isco, du skal jo sige noget. Det er godt, det er min skyld, men det er også lidt din skyld, for du siger noget. Du vil lige kæmpe mig hele vejen ind i zonen. Og... Crack den ene Aquaman. Han har 1 HP. Nok. Hit. Hvorfor mig? I skal bare roligt, jeg har dig. Skal vi vente på respawn-vanen, den er klar. Så skal jeg nok lige tage dig igen. Det kan være, jeg bare skal tage den næste. Hvad så? Kom. Du er bare løbet. Altså, det er en zipline lige sådan, at du vælger at løbe. Okay. Jeg vælger at løbe. Okay. Emotion, det ved du, ja, det er da også fandme her. På bakken. Bims, dør du nu? Ja, jeg glemte, vi havde ikke noget. Oh my god. Altså, okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Nu går jeg ud og hjælper Bimse. Jeg kan nå ned til bålet, så. Sig, hvis du er på bålet. Jeg er ikke på bålet. Oh my god. Ah! Jeg ser om over dig. Jeg kan stinke mig. Han død. Han har et launchpad! Nice! Så må han have en crashpad. Ramte 100. Ramte med flærgun. Slap det af med den der. Han er low. Han er nok. Den RPG der, den konfiskerer vi lige. Det gider vi ikke. Så er der 3 tilbage her. Har vi crashpad? Nej. Det bliver vi glade for, det der. Det er rigtig, rigtig dejligt faktisk. Han er hvid. Har vi pickaxe sammen? Hvor er han? Satans. Den er ikke reloadet, det er faktisk lidt dumt. Skal jeg tage en bimse? Åh, skal han også smage min pickaxe? Nej, den taber ikke den der. Nej. Ej, close one. Close ja, one. Han havde den der SMG, det skal jeg fandme meget dårligt. Close one. Træffede den der. Ej, det er uheldigt.
Sådan er det, ja, det er sådan, der sker jo. Sådan er det, når man er underholdig. Det var det, der gjorde det. Det var det. Du var bare... LOL, Bimse, LOL. LOL! Bimse, han gør trigger i træk. Oh, okay, what? Oh, okay. Den ene, han er muligvis på controller. Så har man rundt, han er oppe ved mig i vinduet. Oh. Nå, så vandt jeg den næste boom, der, eller hvad? Han går pisse ud. Der er en, der ramte den 51 ud. Han er ud. Han har ramt 50 ud. Det er det, vi har. Åh, det er den. Yes. AM, vi er mod. Nå, ja. Det er fordi, BMT'en er vant til at løbe den anden vej. Han ramte 96. Kommer ikke mere på en zipline. Han, ej, så hopper han. Du bruger noget metal, I sgu. Metal, det får du lige her. Tyk. Se, lige det der bliver vi glad for. Og så... Okay, så I skal stå lidt bag ved launchet. Ja. Og så bare hoppe på. Holy shit. Der ramte en! Nice! Men du er ikke i hovedet, så rammer han 100. Ej, hvor dør han ikke af det der? Prøv at se, hvis der vi står på en bjerg, ikke? Vi spotter team. Ja. Ej. Det er med en på den måde der. Oh my god. Der er de mod hinanden. En derinde, nokket en. De er mod hinanden. Den er ned. Der er forsøg om der er nok. Der er en af cracked galaxy. Hvad sker der? Jeg ved ikke rigtig, hvad der skete. Der var mange mænd. Han er crazy, Bimse. Spiser du? Du spiser. Bimse. Gør det? Ups. Det er da fuldt uheldigt, det er det der. Det er sådan, der sker. På vejen ned, og så bliver jeg vej. Liv siden af. Det er væggen siden af. Han tager jeres væg. Jamen, han prøver. Han prøver. Han er død. Han er død. Han er død. Så er Bimse. Det er sgu sygt ked af det der. Det er jo... Det er sådan, der sker. Det er unlucky. Ja, det er sådan der sker. Jeg har flopper sætter Bimse. Og du kan trække den der. Ah, okay. Det er sådan 8. gang, jeg har taget den der game her. Så er meget godt, du fik den, kan man sige. Ja. Vi kan godt pick A-quest der. Jeg spil... Nej, det er ikke det. Han er ramt. Han er low. Han er low. Han er low. Sidste mand er oppe nord på bakken. Hvor lander han? Han er her. Ah. Lige på mig. Hvad så, mate? Ikke drej, han er virkelig low på penge. Han er virkelig low, så skal jeg. Ja, jeg har ramt ham. Han er dead. Han byggede der bare derude, eller hvad? Ja. Åh, toxic. Okay, det er en. Nej, endnu værre. Nej. Ja, nej. Jeg synes, det går rigtig godt for dig i dag, Bimse. Hvorfor er det, jeg får en fucking bøse, jeg spiller bare? Du fik længere okay, Bimse. I det mindste, så fik du da taget buschaufføren, ikke? Han er spudtet. Jeg skudder ham, ikke? Top, bottom, bottom, bottom. Oh. Måske Marauder skyder på mig. Det gider jeg ikke lige. Nej! Ellers er Marauder. Eller på en han sagde, shit, det kunne bare ramt, altså. Hvad var Bimse den? Der er en, der har taget på mig. Er Bimse livet? Yes. Nå for fan. What the hell? Er du så mad? Jeg gik ikke nødt til min ring. Nå. Jamen, vi er klar til, at du er mad igen nu. Er du? Ja, ja, ja. Okay. Skal vi ikke bare lige for helvede? Så hvis du må lige klare din challenge på et andet tidspunkt, altså. Ellers må vi være med om torsdagen, når vi klarer dem. Jesus, ja, jeg tror nok det der, en bitch. Og så er Maskeren i Team Rumble. Han lige ved også lige der bare. Han race quittet. Det er Bimse! De er alle sammen ind i Team Rumble. Men det er det. Ej, hvad er det for et tidspunkt at bygge på? En lot. En ram, 100 skjold. Nice. Hvad er det om der? Jeg har også lagt på. Hey, fuck, jeg er smidt.
Der kunne man jo have shaket, så kunne man jo lige set. Får man tro. Ja. Yeah. Og den virker! Den virker. Det tror jeg ikke, de gjorde med de her fisk her, når man danser. Ja. Men de bliver spillet nogle andre, tror jeg. Ja, der er et andet hold bag dem. Det er nok en derovre. Oh, stop. Nå, der er ikke mere her. Det er for mig, det er for mig. Han har ramt 130. Han vil bare bøft. Wait, kan de ikke? Åh, oh, ja, yeah, shit. Det går. Jeg laver lavt. Ja, det gør jeg også lidt. Oh my god, der er mange. Der er 2 på vej. Gør det ved mig. De står lige derude, begge to. Nej, nej, bare tag dem. Han er over dig. Der er ikke mat. Han er lige over dig. Jeg er ikke mat. Wait a minute, jeg har præcis samme outfit 2 games træk. Hvad er det for noget? Den gad simpelthen ikke ændre. Derfor. Vi har også fået outfit skulle. Så det er simpelthen derfor? Ja. Hvor hvis man kan sælge sådan en CV-bog, og så købe nogle nye? Jeg gad, at man fik nogle flere af de der refund tickets der. Den fik han. Fuck, de fik 5 shotgun, jeg fik noget. Fedt. Og de er sammen, okay. Nej, hvor har vi købt mange grimme skins, skyld. Hvad gav man med Harley Quinn? Det er sgu da nice. Ja, det er da ikke fedt skin. Der er 2 her ved mig. Og... Kan få is på spor? Ja. Fik den ene. Men jeg kan godt prøve at hende med fat i kort. Ja. Han er bare nok. For han er ikke der. Jeg har kortet. Er det jer eller dem, der har prøvet? Der er en i kornet. Er han ramt? Nej, knocked. Shake. Er han lige ved? Wait, kan man kan gøre en hel stok? Ja, ja, præcis. Hahaha, hvad er det? What? Kan du komme ud, eller hvad? Nå. Nej, han var ikke. Vi tager den med, så sætter vi den ind i AGT. Ja. Jeg vidste ikke, man kunne gøre den sådan helt hel stok. Men det var sådan, den oprindelige var nemlig. Det var derfor, jeg blev sådan lidt fundet over, at det virkede på en anden måde, sidst vi gjorde det. Wait, nej, sidste ramte. What? Hvordan ramte den sidste, ikke dig? Det var lige ved dine fødder. Ah, okay. Skammet. The boys. Nice. Jeg overlevede det der, det forstår jeg ikke. Gå omgang. Det er crisp. Har vi sniper, eller har vi nordspæt? Nej. My god, domineret, mate! Hvad er det, jeg oh my god, jeg rammer som den er. Det er han ikke er tilfreds med det, det er det hele. Ah, de har også været træls. Det er fortjent. Har 2 her. Skal jeg gå for den? No balls. Ja. Jeg siger bare no balls. Gør det. Jeg ved ikke, hvordan I skulle komme ud igen. Ja, det er også jeg tænker. Mm. Du ved godt, du spoler mig ind oven i den der ting, der står på toppen, ikke? Oh my fucking... Der er en, der sniper her nu. Han Han er grædt i med at blive trappet. Jeg tror på bakken sødøst for os. Kom, kom, kom Isco. Det kan jeg ikke. Jeg dør overfor nu. Jeg har nok pun, jeg har nok pun. Så kan jeg. Jeg kan ikke nå mere fra. Godt forsøgt. Jo, jo. Vi når det, Isco. Bare roligt. Så der. Jo, jo, jo. Få dem ingen. Løb med ham. Hej, ham. Nej. Wow, god. Hvis jeg bare kunne nå at kaste ham instant, det kunne jeg ikke. Åh. Oh, so close. Der er eliminerer der skulle lige storm, vi skulle komme igen. Ej, det var godt forsøg. Ja, det vil jeg sige. Det var det der. En lever under mig. Den booster op. Hop op. 27, okay. Ja. Jeg tror, de har rykket her, det havde de sgu ikke. Der er 3 fisk. Der er en, ja. Please, lad være med at skyde på mig. Mate, du har set, hvor stack det andet han er. Er du sød eller hvad med at kigge den her vej? Fucking dumme fisk. Du har ingen hjerne. Jeg hader dig. Jeg kan ikke lide dig. What? En er nok. Men det er en mod en. Ja. En.
Tommy, Tommy fisk. Det er veldig nice.